jeg tænkte, da du spurgte, om jeg ville være med i den her film med Din far og mig, og begyndelsen og finalen. Fuck, mand. Jeg lyver. Hvorfor tror du, jeg laver den her film her? Hvorfor du laver den? Det er fordi, jeg har en fornemmelse af, at du har et hul i din opvækst, du gerne vil have lukket. Hold kæft, det er en flot fyr. Han ved ikke det her, Nicoline. Jeg vil ikke giftes. Jeg føler, at I alle sammen er sådan nogle løgnhalse. Jeg ved ikke, hvem jeg skal stole på. Jeg husker, at din far lige pludselig blev meget besidderisk. Du kan jo godt kaste den en, så tager jeg lige en hætter. Jeg vil gerne mødes med din mor, hvor du sidder der, så vi kan få talt ud om det her. Der er ikke nogen beviser på alt det der, du sidder og siger til mig lige nu. Kan du se det hele? Det kører rundt derinde. Hvad har du set? Jamen, jeg bliver bare mere og mere i tvivl. Skal jeg gøre så? Ja.